Hej, velkommen til Avnsby Aarhus. Det skal starte kigge på den her super fine pendlerbil. En serie Ibiza fra 2016, så har den kun kørt 9.000 km. Så der er masser af kilometer i bilen nu til den nye ejer. Under hjelmen der finder vi en økonomisk 1,2 liters benzinmotor yde hele 90 hestekræfter. Og så bilen har den opgivet til at køre hele 20,4 km på literen til din halvårlige ejergift, den hedder kun 580 kr. Tager vi en kig rundt om her, så har den 15 tommer originale alufælge. De har elspejl med indfarvet spejlknapper. Så har vi højdejusterbare passagersæde. Det har vi også over i førersiden. Så hvis man er passager eller fører, man gerne vil lidt op eller lidt ned, så kan man også godt det. Så har vi et multifunktionslæderret. Vi har fartpilot, det vil sige bilen kan selv holde den hastighed, man nu sætter den til, hvad end det er motorvej eller landevej. Så har vi fire elruder, hvor de bagerste selvfølgelig kan låses, så børnene ikke får fingrene i klemme, hvis de sidder og kører op og ned med dem. Vi har et fuldautomatisk klimaanlæg, sædevarme i både passager og førersædet, Bluetooth, touchskærm, hvor det er, man integrerer både radio, men også i forhold til telefoner, man kan se sin kontaktlister og alle sådan nogle ting. Der er en masse muligheder i den her bil her. Ind på bagsædet, der har vi Isofix til børnene, så de sidder sikkert i deres autostol. De kommer ikke til at rutsche frem og tilbage, hvis det er, man laver en hård opbremsning eller lignende. Vi har parkeringssensor bagpå, og det gør, at når du skal bakke ind i en bås eller parallelparkere for eksempel, jamen så bilen her kan simpelthen overvåge det område, der er bag ved bilen, og så advare dig i forhold til de forhindringer, der måtte være, så man undgår at lave en bule eller en ris i bilen. Vi har en dejlig stor bagagerum. Der er plads til en mindre barnevogn, der kan også sagtens være en klapvogn heri. Skal man have mere plads, så har man mulighed for at lægge det venstre sæde ned, eller midtersæde eller den højre sektion ned for sig, og så det vil udnytte pladsen meget, meget bedre. Til bilen her, der anbefaler vi vores 2 plus serviceaftale. Den koster fra kun 199 kr. Om måneden, og så alle udgifter i forbindelse med det, der hedder fabriksanbefalet service, olie, oliefilter, pollenfilter osv., de er simpelthen dækket i den månedlige pris. Kom ud og besøg os på Østerbjergvej 25 i EU. Vi ses.